Hvordan ligger det med makrel i Randers Fjord så? Jamen, det ligger fint. Altså, det er jo så en efterårsfisk. Den kommer ind til os her i sidste juli, august måned. Og den kan fanges helt ind til stenrevet. Og der er et rigtig godt fiskeri efter den ude ved Høj Havn. Der er mange, der står på ydermålen, den store nye stenmål ude ved Høj Marina, og står og fisker efter makrel der. Der går de lige der uden for marinaen der. Hvornår starter de makrelfiskeri typisk så? Det starter i august måned. Og det kan godt ske, at det starter lidt før i år, fordi at nu har vi ikke rigtig haft noget vinter, så havvandet det er jo lidt varmere end normalt. Er der nogen måde at finde ud af, hvornår? Altså man kan vel det kan man på nettet, eller hvad gør ja, man? Altså? man kan lytte sig til det godt, fordi altså lige så snart makrellerne er her, så går jungletrumleren med det samme. Også, nu bare med at komme afsted makrellerne her, ikke? Hvor lang er sæsonen så, hvis den starter i august? Den er en 4-5 uger. Man skal stort set være på pletten, det er lige... Ja. Men det er et spændende fiskeri, og hvis klimen den virkelig er der, ikke også, så er det jo et fantastisk fiskeri, fordi de er bare villige til at gå i hug med det samme. De hugger på alt, hvad der kommer nærheden af dem. Men det kloge, det er vel en lille pirke eller makrelforfang, eller hvad gør man? Altså, ja, det kan man godt, men man kan også, hvis man er sådan lidt magelig, så et fløde og en krog, og så et sildestykke på en krog, og så bare ud, og så lade den ligge i vandet. Men der skal man så helst have sådan et, med en flødestopper på, sådan at man kan få sildestykket ned i omkring 4 meter dybde. Nå, helt så langt ned? Ja, altså. Men det er spændende, ikke? Fordi det er rigtig sjovt at se, fordi lige så snart der er en makrel på, så ryger fløjet rundt i cirkler ude i vandet. Og sådan noget, der er virkelig gang i. Altså hvad er en makrelstopper, du siger? Man har et fløde, så 4 meter ned til krogen, altså? Ja. Der kan man få sådan, bruge sådan en gummi, sådan små gummiknopper til at trække på linen, sådan at den kan løbe ned. Og så kan han søge til bunden på en måde der. Skal det sige, at man kaster ud med fløjet tæt på krogen, eller hvordan? Ja, lige netop. Fordi den der lille gummiknop der, den kan man trække med straks helt ind på sit fiskehjul. Ja, så stopper den fløjet, når der er gået de der 4 meter? Ja. Okay, smart tip. Det er en rigtig god måde. Men det der fiskeri for båd, er det ikke? Altså... det er det mest effektive. Ja. Fordi der kan man jo også opsøge dem, ikke? Altså, står man derude, så er man jo afhængig af, ens fiskesucces er afhængig af, at makrellerne er lige netop der, ikke? Det vil sige, at man skal bruge noget ekkolod eller et eller andet, altså en fishfinder eller sådan noget? Nej, fordi du kan ikke se makrellerne på ekkolod alligevel. Makrellen har ingen svømmeblære. Og så kan du ikke se på et ekkolod, fordi at når et ekkolod slår på en fisk, det er fordi det slår på svømmeblæren. Ja, på luften inde i fisken. Ja. Og det har makrellen ikke, så derfor er makrellen altid i bevægelse. Den kan ikke ligge stille. Så det handler om tidspunkt og så jungletrommer? Ja. Og så kan man så kigge efter, hvis det er ude på havet. Hvis der er et sted, hvor der er mågesjov, som man siger, ikke? Og altså masser af måger, der dykker. Så kan vi være sikre på, at der er en makrelstime der, fordi den jager alle de små byttefisk op i vandoverfladen. Og så har mågerne jo noget at spise også, ikke? Men sker det herude, eller hvad? Ja. Det sker. Og nogle gange, så kan du direkte se, hvis du kommer sejlen, så lige pludselig kan du se et stykke fra dig, så vand. Det bliver helt lille og stumpen, simpelthen pisker, ikke? Det er en af de der små byttefisk, der simpelthen kommer op og springer i vandoverfladen, for at komme væk fra makrellen. Men hvis du sådan skal sætte procenter på, altså hvor langt ude mod Kattegat er det i Randers Fjord? Fordi det er jo klart, at makrellen går ikke ind i ferskvand. Altså... Jo, men den går stadigvæk ind i fjorden. Men altså ude på havet, der siger man, ude ved omkring anlugningsbøjen derude, det er så de der cirka 2,5 sømil ude på Høje Havn. Det er et godt stykke ude. Og så ind til færgelejet derinde, der kan de så også komme ind, altså Stenrev, som du siger. Ja, og helt ind til Stenrev. Hvordan ligger Stenrevet i forhold til ude ved Høj? Stenrev, det ligger faktisk lige
midtvejs imellem Mellerup her og så ud til Høje. Det vil sige 3-4 km op af fjorden. Ja, altså det tager en jolle med påhængsmotor og sådan noget, det tager kvarter og sejle ud her.